It'll be nice if we could repay the favor. Beautiful. Good night. He's dead. Clock. Targets have been arrived. Reloading. Yes, sir. Han begyndte at vende sig på min skærm. Det gjorde han også her, men han så ikke noget. De der fucking gidsler er bare en pain. Mhm. Okay. Så du ham bag gitteret. Ja. Okay, jeg er klar. Det er jo lidt den ikke længere. Ja.